Water Evolution er jo en portugisisk producent, og Water Evolution er en udspringer af et firma, som har produceret byggematerialer i over 70 år. Vi har jo valgt her i Bad & Flise at arbejde rigtig meget med deres serie, som hedder Flow. Vi kalder den så Revolution. Det er en serie, som vi ved af erfaring rammer markedet rigtig godt. Det er et meget, meget tidsløst design, og fordelen ved den er, at den kommer en masse forskellige overflader. Det, der er jo så utrolig fedt ved Water Evolution, og især den her serie her, som vi er dykket rigtig meget ned i, det er jo det her med, at den kommer i hele 21 overflader. Og ud af de 21 overflader, der har vi jo dem, vi kender på markedet, som krom og rustfrit stål og sort. Men udover det, så leverer de det her PVD-overflader, som jo er det nye inde på markedet. Den her utrolig stærke, hårdføre overflade, som holder længe, som ikke patinerer og alle de her ting her. Og der har de altså lanceret hele 13 farver, som vi har valgt at udstille her i Glostrup. Altså man kan sige, denne serie her er jo ekstremt spændende for os. For det første, fordi den løfter næsten, kan man sige, alle udfordringer kvæg det her farveudvalg. Så også fordi, at den har et design, hvor vi bare ved, at den rammer simpelthen noget, der er tidsløst. Det er et design, der har fungeret de sidste 30 år, og formentlig også vil fungere de næste 30 år. Vi i Bad & Flise har været så heldige at lave en eksklusiv aftale med Water Evolution på deres produkter her i Danmark. Vi er ret begejstrede for den her aftale, fordi vi ved, at det er en serie, som vil blive taget rigtig godt imod vores kunder. Det er jo således, at vi har valgt at udstille alle overflader herude i Glostrup, og det betyder, at du kan se bruseløsning i alle overflader. Vi har hele programmet vist i forhold til, hvilket sortiment de ligesom udbyder serien. Alt fra toiletkroge til håndklædeholder, til toiletbørster, til indbygget brugesæt, udvendig brugesæt, karmatur osv. Så du kan virkelig komme rundt omkring produkterne her i udstillingen.